Hej, mit navn er Mette Svanberg. Jeg er iværksætter med en stor passion for te. Jeg driver derfor mit eget teselskab, hvor jeg importerer og designer te til dig, der ønsker en pause med ro og balance i hverdagen. Jeg får nogle af mine allerbedste teer fra Malaysia, fra Boe Te Plantage. Faktisk er en af deres plantager oprindeligt grundlagt af et par danskere. Det er altid en stor oplevelse at komme ud og se teplantagen og sidde midt i de stejle grønne bjerge og nyde en kop god te. Og teplantagen er åben for alle, så kommer du til Malaysia, kan du også komme ud og nyde en kop god te. Jeg håber, vi ses.